Goddag igen. Klokken 12:51. Det er fredag den 13. Jeg har lige prøvet de her, der står ny, jeg tænkte på lige at få dem med. Den her Crasher. Nej, demo. Den her Crasher her. Men de her optagende ting, nu skal jeg scrolle ned, ellers har jeg taget dem op fra toppen her. Alle spilautomater, men tænk på nogle af de her nye her. Kommer måske, det er der, der står nye. De kommer så op i toppen af listen, så dem får jeg jo hele tiden. Ja, nu er det kun 14 dage, jeg har spillet her. Så, men det må jeg lige kigge op nogle gange, deroppe på toppen af listen er lige for. Men nu skal vi ned til den der Planet of the Ape, som er et eller andet sted rimelig langt nede her. Men der er masser, alle dem der står der ikke er demo på, dem er der altså demo på, men der skal man være logget. Jeg er ikke logget ind nu. Men for eksempel, er hele den her linje her, har ikke nogen demoer her. Men der er der altså, når man er logget ind, så kommer demoer på det her. For eksempel de her to linjer var der slet ikke nogen, den har jeg faktisk spillet. Jack, jeg har spillet de her mange af dem. Yes, det er ikke det, vi kigger på. Nu kigger vi som en jinglespil til den der godt kunne lide. Yes, det er den der med julemanden og julekuglerne. Og Kaji Hitten. Northern Sky. White Rabbits, Twin Spins, Frenzy with Namos, Elm Street, det var den der mærkelige der. Yes, det er jo sådan smag og links, for det er jo sådan på smag bag Road, den er heller ikke særlig god. Der. Aloha Hong Kong. Yes, på et tidspunkt der scrollede jeg hernede for mange dage siden, og så optog jeg en masse. Nogle af dem her, det er dem vi kom til her. Eller Planet Ape, så er det simpelthen den her. Snack Time. Nu vil jeg lukke, den er 12.54, eller 5, så siger jeg 13.05. Og holder i hvert fald optaget nok. Sådan noget arabisk skrift, men det er bare meget sjovt, at de laver sådan en introduktion. Det gør, at de har bare lavet lidt ud af det der. Snack Time, kompos, gevinstkombinationer, super kompo, super mega kompo. Pick Me, det er så bare sådan en slikautomat. Ja, den er original, den her. Altså man laver en så information, og så man med knapper der. Jeg tror så det er autospin, vil jeg lige se. Den lukker. Yes, gevinst i dette video snart baseret på op til 5 forskellige kombinationer, ikke betalt. Yes, det er sådan en kloster. Det er sådan nogle kombinationer, sådan Tetris-agtigt. Yes, det er sådan en kloster. Det er slikkepind af den højeste, og jeg kan ikke se, det er en sodavand og en dose. Så går det altså ned, så poser slik. Super combo, 2 combo gevinster i en omgang, aktivering gratis, hvis og så en mega combo. Yes, man rammer 3, man kan få flere gange, yes, okay. Super mega combo, der går under mark 4. 4 eller flere, det var mange. Så er der pick me. Nu skal klikke så jack, det er sådan tilfældt jackpot. Yes. Og jeg skal ned på 10. Det er 100 spænd, og det er 75. Og
Yes, beklager. Det er en fejl. Nå, vi prøver så igen. Lad os bare prøve at spænde. Det kan den godt. Den kører nu. Det er meget sjovt, at det sådan slipper automat. Men jeg kan allerede se, at der er nogle problemer med den nu. Det er lyden. Det er musik. Let's pick me. Jeg har åbenbart ramt en lønne der. Det er sådan originale på sin egen måde. Det var da helt sexen her. Jeg vil lige skrive det ned. Ideen var jo god nok med sådan en slik-automat. Men altså, kroppet det er fint nok. Det er også meget sjovt lavet, det der. Knapperne som spil-automat. Men det der er problemer med lyden. Det der musik, der bare går i lykke der hele tiden. Det er ikke så godt. Men selv det er fint nok at lave sådan en spil-automat. Det er ikke den er meget sjov. Nej, jeg vil give den en 6,5. Men lyden af den der musik er irriterende. Ja, så skulle jeg lave en anden lyd. Så skulle jeg lave lyden af en rigtig slikautomat, når man trækker ting ud. Det skal også være noget mere sjovt. Den blinker sådan, strømmen går lidt ud en gang imellem. Og en mønt, når man smider mønter i, det er jo ikke sådan lavet at gennemføre. Kick me.
bare... Det kunne godt være bedre. Vi har sgu også så negativt hele tiden. Så jeg har skrevet ned, hvad jeg gjorde. Jeg ser lige ud af tis. Jeg ved ikke, så vil jeg åbne noget andet sodavand. Den har brugt ret til cola. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle åbne nu. Så vil jeg åbne bare rosinvand. Jeg skal ikke bare stoppe, kom.